Er du en lille dreng, som bare gerne vil lege med bilen? som bare gerne vil lege med bilen, ja. Hvis du er en lille dreng, kan du så få den til at lyse igen? Eller hvis du er den sure mand, som ikke vil have, at drengen skal lege med den, kan du så få den til at lyse igen? Er du den sure mand, der lige væste Morten ind i hovedet? Fuck. Tak. Okay. Bryder du ikke om, at jeg er her? Vil du gerne have, at jeg skal gå? Så tag fat i den igen. Vil du have, at Katja skal komme op? Det tror jeg betyder ja. Katja, Katja, kan du komme herop? vandpotten vil gerne have, at du kommer op. Og du starter den igen. Tak, hun er på vej op. I'm coming for you. Vi har Rempart-aktivitet, der svarer på vores spørgsmål. Ja. De 2 bolde Ja. har været gået af. Den ene har været gået af 2 gange. Ja. Og nu er Katja kommet. Altså. Kan du så få den til? Tak. Tak. Okay, I see you. Ja. Jeg kan godt se dig. Du er virkelig, virkelig dygtig til det der. Meget. Kan du så... Hold da kæft. Kan du... For Katja er her. Er du glad for, at jeg er her? Interessant. Er du ikke så glad for, at jeg er her? Det er svært at sige. Er det fordi, hun har forsøgt at komme af med dig? Sådan. Ja. Når nu du kan så meget, kan jeg så ikke få dig til at skubbe til den bil, der står på gulvet? Prøv nu lige en gang. Eller som jeg sagde før. Nej, det kan du ikke. Nej, det er for svært. Ja, Ja. Tak. det er okay. Er det dig, der gør... Okay. Ja, Vi er godt klar, du er vi er her. godt klar over, du er her. Er det dig, der gør Claus syg? Ved du, hvem der gør ham syg? Vil I gerne have, at Claus kommer tilbage? Er du her stadigvæk? Er der noget, du gerne vil fortælle mig? Er der noget, jeg skal fortælle dig? Hvad tid var det gået igen? Eller har det drænet vores Rempart igen? Og du kan stadigvæk ikke få den bil til at køre på gulvet? Jeg tror, der er et eller andet, der har fået det til at fordufte nu. Hvis ikke den er gået død. Den er død? Kraftedeme, den er drænet. Er den blevet drænet? Ja. Den er drænet igen. Ghostwatchers Denmark, please follow us if you want more paranormal activity.